Det er mandag, og efter en veloverstået efterårsferie for de fleste i Danmark. Vi var jo nogen, der var på arbejde, som vi jo kunne se på de klip, vi lagde ud, hvor vi modtog maskinen her fra Slovakiet og trak den ind i hallen. Ja, så er vi nu i gang i uge 43 med ganske normale arbejdsrytme. Højt aktivitetsniveau, og det vi ser her, det er, at Erik han har nu afmonteret motor og transmission fra chassiset. Det der sker nu, det er, at Erik han deler de to ting, således at motor og transmission nu kommer til at være hver for sig. Olien bliver naturligvis taget af, og det er et lidt svinet og beskidt arbejde. Ikke desto mindre det skal gøres. Transmissionen bliver renoveret her i hallen, det sørger Sune for, og så går motoren til ekstern renovering. Det betyder, at når vi får den tilbage om en uges tid til halvanden, ja, så er den fuldstændig som ny med certifikat og med en garanti, som var det en ny motor. Selve chassiset, som vi har stående her lige bagved, det er jo noget beskidt. Det er vist ikke nogen underdrivelse at sige det. Det der sker her, det er, at når nu at Erik han er færdig med at adskille motor og transmission og få motoren afsted til vores leverandør af en nyrenoveret motor, ja, så vil han gå i gang med at gøre det her chassis fuldstændig rent, således at det kan komme til maler, det kan blive spartlet de steder, hvor det er nødvendigt rettet op, og så vil det blive malet, og så vil det fremstå fuldstændig som nyt, sådan som det chassis, som vi kan se, der står over i baggrunden, som er til en dansk kunde, og som Henry han arbejder på. Fantastisk at se, hvordan at denne maskine, som vi tog ind af porten i fredags, hvordan den nu fra at være sådan nogenlunde en hel heden 74-40, nu er blevet splittet stort set totalt ad. Det vi kommer til at skulle følge her i de kommende dage, de kommende uger, det er jo, hvordan vi forvandler skrot til slot, når det handler om en renoveret Dantrug 74-40. Vi kigger videre på, hvor langt vi er nået i morgen, og herfra kun tilbage og sige på gensyn. Hej hej.